Hej, du er nu inde på min hjemmeside, og jeg vil gerne vise dig de 5 tibetanere, og jeg har været så heldig at kunne optage dem. Først vil jeg lige forklare dig, hvad de 5 tibetanere er. De 5 tibetanere, det er 5 øvelser, eller 5 riter, som jeg selv laver hver evig eneste morgen. Og det, der er meningen, det er, at man ligesom skal lave det fra 5, så gå op på 7, når man synes, man kan udvide, så op på 9, så op på 11, osv., indtil man kommer op til 21 øvelser om dagen. Det er jo så målet, og målet er at lave dem hver evig eneste morgen. Det de gør, det er for det første, så strækker de rygsøjlen og nervekablerne, som sidder ved vores torntappe. Og det gør det, at vi ligesom får en god holdning, at vi kommer til at bære os selv flot. Og de 5 tibetanere er også kaldet ungdommens kilde. Og det er de, fordi de 7 hovedchakraer, vi har, dem får vi de samme svingninger, så det balancerer bedre. Det vil sige, at vi føler os mere i harmoni. Disse øvelser, de stammer fuldstændig fra Tibet af. Det er jo, de hedder de 5 tibetanere. Og grunden til, at de har vundet så meget ind, jeg har sådan en lille bog her, Peter Keller, jeg plejer at vise på mine kurser. Den har solgt over 2 millioner eksemplarer. Den forklarer rigtig godt, hvad det går ud på, hvis du har lyst til mere forklaring. Men ellers så er det sådan, at de tibetanske munke og nonner, de overlevede simpelthen torturen fra kineserne af, fordi de lavede de her øvelser i fængslerne. Og det er jo fantastisk. De bevarede deres værdighed, og de bevarede deres kropsholdning og deres følelser. Det var ikke noget med at gå sådan her. Tværtimod, de kom ud ranke. Så de her øvelser, de har vundet indpas verden over, og jeg laver dem selv hver evig eneste dag. Og dem, jeg har lært det, de har været rigtig, rigtig glade for det. De er nemme at få integreret i din egen hverdag. På en sådan måde, at det ikke er mærkelige, alle mulige kreative yogaøvelser. Det er faktisk grundstammen af yoga. Så nu vil jeg vise dem på billedet her på min hjemmeside. Den første øvelse drejer du rundt om dig selv. Det er simpelthen for at holde balancen her. Så kan du køre tommeltotterne ind foran dig og ud igen, og lige sådan, så du ikke bliver svimmet. Altid drej højre om dig selv og find et punkt, fast punkt, du kan kigge på. Næste øvelse, næste rite, som den også kaldes, der tager du benene med flad fod op mod dig selv, trækker med de nederste mavemuskler, og så lige hænder og puster ud, når du går ned. Det er meget vigtigt, at foden den er sådan helt strakt, når du kører op og strækker det ben. Nummer 3 rite, tager du fat på ballerne, stiller dig på knæene, og så trækker du vejret dybt ind, og så bøjer dig langt tilbage. Det er en lidt uvant øvelse, og hele vejen ned med hagen ned til brystet. Ryggen er ikke så glad for den øvelse sådan lige i starten, men det bliver rigtig godt. 4. rite, 4. øvelse, der sætter du dig op, og så ligesom sørger for, at fødderne de holder samme placering, og så ligesom skyder numsen op, og så gør din krop flad som et spækbræt. Den er rigtig god for hele bagsiden. Sidste rite, 5. rite, lægger du dig ned, går op i det, man kan kalde en krokodille, eller hvad de kalder det, yoga, og ligesom vender tæerne om, og så går du op i en sådan pyramideform med en trekant, hvor du skyder halebenet op mod luften. Og når du går ned igen, så er det stille og roligt, så du trækker imod med dine triceps. Sådan der. Værsgo. 5 af hver.